Hvad så alle sammen, og velkommen til Horror Gaming Witch, eller bare Gaming Witch med Golden Tunes. Altså, som nævnt før, så spurgte jeg, om I kunne tænke jer at se nogle fucking fede Gaming Witch på Tunes, og det sagde I bare ja til. Så jeg har bare støttet mig for, at det skulle I fandme have, så jeg har fundet nogen eller et horror game her, som hedder The House. Og det er sådan rimelig fedt, tror jeg. Så vi skal bare ind i det, og så skal vi bare i gang. Vi starter bare op her, og så skal vi bare ind i The House. Så er lige noget stories her. Fedt klaver der. Så ja. Miss Studio Presents. Altså det er rimelig sådan atmos, pretty nice her i starten. Noget med en kar. Det er jo ikke et hus, så... Men når der var et hus, okay. Så ja, yeah. Lad os komme i gang. Day one. Pretty epic. Finally I have some peace. I have rented this house so I could escape from work and my family. They were driving me crazy. I knew renting this house was a good idea. Although it is kinda creepy, but I'll get used to it. I hope. Apparently some old couple lived here, but they moved out and put a really good price on it, so I guess I was kinda lucky. Well, vi skal bare i gang, altså. Ja, kom ind. Yeah. Okay. Så. Det er rimelig creepy lavet alligevel, altså det ser sådan rigtig virkelig ud. Så vi skal bare op af sengen der, men det ved jeg ikke lige, hvordan man gør. Det er ikke kraftigt at stoppe med at lave lyd, altså helt sikkert. Men vi skal bare op der. Nu lige finde ud af de her controls. Okay, der er ikke nogen controls. Not up in here! Altså, vi skal bare... Det kunne bare være rimelig fedt. Altså, der er teddy bears. A blanket. Radiator. Oh shit! Pretty scary. Så det er jo dag 1, altså rimelig hurtig dag. Så ja, skriver jeg lige igen, så det er det jeg bruger tiden på. Last night was really weird. I heard someone knocking on my door, but I figured it must be the wind. Then my laptop got fried, and I knew one, I guess. For some reason there is no. Jamen det gider vi slet ikke bruge tid på, så det er godt nok. Vi skal bare videre, vi skal væk. Det er dag 2. Dag 2. Så nu. Så er der blod. Så. Så. Nu er bamsen, den har ingen øjne nu. Og jeg tror ikke vi sådan kan bevæge os. Nu banker det på. Ja. Kom ind. De vil gerne ind, det tror jeg. Vi kan ikke rigtig bevæge os, så det er sådan, vi sidder bare i sengen og bare hygger os med en lommelok. Så det er sådan rimelig nederen. Men udover det altså, så sker der ikke så meget. Der er noget lyd. Nu åbner den sig. Lad mig komme ud. Så. Oh God. No. Nu skriver jeg bare igen. Det er stille roligt. Rimelig fedt. There is something weird going on. Last night I had a nightmare and some creature attacked me. Han bruger også sæt. When I woke up, the blood was still on the window and on the floor. I don't know. I think I might not be alone here. Luckily, electricity is back, but phone service is still down. Skimmer, viska bara bitch. Vi ska se några fler ghosts. They're pretty horrors. No, sack här bredvid mig. Well, I mean flashlights. Okay. Så. Jag kan ta den här. Så kan jag krafta den bara. Var är flashlights? Huh. Ah! Wow! Teddy bears. They're pretty amazing levels, can you see? Alltså det ser ut som about real life. Så, men jeg ved ikke lige hvad jeg skal. Ah. Fordi det giver mening at der er sådan, nå, det. Så vi bare i kælderen. Eller, nej, vi uden. Hvor fanden? Nå. Vi runner bare. Vi skal bare derud af. Ah! Nej, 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 nej. Altså, ellers så går det nok. Så prøver vi bare at komme væk. Bare stille og roligt. Altså, der sker ikke. Jeg ved ikke, hvad det her er. Det. Nå. Jeg har ikke så meget batteries på min ting der, så det løber snart ud. Så nu får vi fandme at se, om det bliver mere scary, end det egentlig er. Det er jo ikke så scary, altså. Det var nogle ghosts, der bare laver lidt sjov ballade på en god dag. Det skal bare... Jeg kan ikke se en skide. Så... I said I'm not afraid anymore! Så... Den her vej. Hvor er han henne? Ah! Jeg døde, altså simpelthen, det... Jeg ved ikke lige, hvad det går ud på os, det her. Men vi prøver bare igen, fordi at, jeg skal fandme nok få dræbt dem der. Derovre, den var sådan. Og så skulle vi bare, så skulle vi herhen. Men jeg kan også interact med et eller andet. Hvad var det? Herhen. Hvad er det her? Jeg kan kraftedeme stoppe med at lave lyde efter mig, det er helt sikkert. Så, nu... skal vi have dræbt de her små ghosts, så vi skal bare light ahead. Help. Det betyder hjælp på dansk, hvis der er nogen, der skulle være i tvivl. Så vi skal bare den her vej, og så tror jeg bare, altså nu, taktikken nu, det er bare at lige ud, og vi behøver ikke gå til venstre eller højre eller bagud. Nu skal vi bare light ahead, og så kommer vi sikkert ud på den anden side, hvor der er lys. Så, ikke? Så vi skal tilbage igen. Så jeg ved godt, jeg sagde ikke skulle, men nu det siger gamish. Så måske, altså jeg har ikke så meget battery, så jeg tror det der står 1 ud af 3, så det ved jeg ikke lige. Nu prøver vi bare. Nå, så nu kan jeg ikke løbe mere, nu er jeg træt. Det er ligesom i virkeligheden. Jeg kan få mere løb og sat mig ikke. Det er kun hvis det er, jeg ser en McChicken, så skal jeg se dem bare efter den. Noget nuggets, det er jeg fandme tørset med. Jeg har nogle gode chips. Du skal holde din kæft! Nå. Jamen altså, vi prøver bare igen. Og vi skal bare derud, at vi skal bare væk. Altså der sker ikke så meget lige nu, altså der er ikke nogen lyd, der er ikke så meget fede ghosts. Så vi skal... Der var ghosts, så det skal vi væk fra. Vi skal bare holde sin kæft, det fede møgsvin. stopper han selvfølgelig med at løbe, når der er. Men altså, der, vi skal ikke den vej, vi skal den her vej, vi skal... Men det er jo også, altså hvis man tænker over det, så er det, logikken i det er jo egentlig mærkeligt, fordi altså, hvorfor gå herned, når man ved, at der måske er noget hernede? Det er fandme da utroligt. Løb dit møgsvin. Altså, vi skal bare... Jeg havde flere batterier. Nej. Hallo? Hallo? Nej. Løb. Hjælp. Jeg tror, jeg har vundet, drengene. Boys! Det er pretty easy games. Altså, som jeg sagde, horror games for mig, det er ikke noget, der skraver mig som sådan. Det er pretty easy, altså. Det handler bare om at så... I hvert fald... Det handler bare om at løbe, som I kan se, åbenbart. Så. Der var noget her. Det har vi da ikke set før. Hvor er jeg nu? Er jeg ude nu? Så var der lige noget Jacksepticeye der. Fed idiot. Hvad er det? Der er øjnene. Så jeg har vundet. Nu har jeg ikke flere batterier, så det er sådan lidt... Jeg er også grøn. Nu er jeg ikke grøn mere. Nu er jeg grøn. Nu er jeg blå. Så det tager jeg, som om vi har vundet. Så ja, jeg fandt øjet. Og det giver meget god mening, hvis man er inde til horror games. Altså det betyder nok noget med, at man skal kunne se noget. Så... Kan I holde lækkerier? Og så ses vi bare i den næste Gaming Witch derude. Hej hej!